Topmadrassen fuldender komforten i din søvn. Den optimerer hele din søvnoplevelse, og samtidig beskytter topmadrassen også din madras. I Amur-serien kan du vælge mellem flere forskellige topmadrasser. Vi har Komfort-topmadrassen, som består af en højelastisk, åndbar, hypersoft skumkerne og en polstring, der sikrer en god ventilation i løbet af natten. Du kan også vælge en super soft komfort topmadras, som består af en højelastisk, åndbar koldskumskerne, som er støbt med kanaler, der giver en rigtig god åndbarhed og ventilation i topmadrassen. Endeligt, som krone på værket, har vi latex topmadrassen. Her er der tale om en naturlatex, som er noget af det reneste, du overhovedet kan få på markedet. Latexen er berømt for sin høje evne til at ventilere kroppen i løbet af natten, samtidig med, at den er utrolig blød og lækker at hvile på. Og igen har du en polstring, som sørger for, at de gode ventilerende egenskaber kommer videre ud, helt ud i det fri. Alle topmadrastyper kan du vælge et tosidigt multibetræk til, hvor den ene side er en kølende top, lad os kalde det en sommerside, som er rigtig god for dig, der har det varmt om natten. På den anden side kan du i de lidt køligere måneder vælge at have det mere traditionelle betræk opad, og det er også en god side for dem, der er lidt mere kuldskær. Så det er op til dig, hvad du foretrækker med din topmadras.